Yes, så er det mig igen. Klokken er 10:45. Jeg har lige spist en ristet bolle. Så laver en video, der hedder god mandag, god uge. Tænk på lige at vaske det op her. Jeg skal lige vaske mine hænder også. Eller til hjælp, i hvert fald på mit humør nu. At få aktiveret mit MitID. Det har jeg udskudt hele sommeren, fordi der har været varmt, og så har jeg ikke haft nogen penge og så. Jeg har ikke haft til at støtte en cykel ned til Lundsjø, fordi jeg har været grund af varme, og jeg har ikke haft penge, og jeg har været trakt og så. Helt tiden har noget med været vejen her. Men jeg stod så til at blive lukket ud af min netbank online. Ikke hen online efter 1. november, som jeg ikke har det der midt i dag. Men det var ikke så svært at aktivere det på mit MitID app. Jeg skulle have et, jeg skal have et nyt pas selvfølgelig. Jeg skal have et pas med computerchips. Så kan man gøre det. Jeg kunne ikke lige forstå, hvordan jeg skulle scanne den der chip, for jeg kunne ikke finde nogen chips på passet, men det ligger så indbygget i forsiden i pappet. Jeg synes godt, de kunne lave det lidt mere tydeligt, så man kan da se, hvor chipen sad. Man skulle lægge sin mobiltelefon oven på passet, og så scannede den den der chips på den måde. Der, hvordan den gør det, det ved jeg ikke. Hvordan den har gjort det. Hvordan har den scannet... hvordan har mobiltelefonen scannet chipsen ved at lægge mobiltelefonen ovenpå? Det ved jeg ikke. Det er måske noget wifi eller sådan. Jeg ved ikke om de folk, der var indbygget wifi med det eller andet, må der være indbygget i, så nu går overføre data til min mobil. Hvordan den har gjort det, det ved jeg ikke, hvordan den har gjort. Jeg tror, den har connectet til den der chips trådløst på den måde. Så med det er så ordnet nu, så mangler jeg faktisk bare et boligtilbud fra mit boligselskab angående det der genhusning. Så er jeg sådan set videre herfra, men jeg skal også være klar til at kunne gøre det alene. Jo. Så jeg skal blive ved med at holde mig ædru og tabe mig lidt i vægt. Så jeg, som jeg her til foråret, jeg har taget 20 kilo på og fået voldsom depression og begyndt at drikke igen og sådan noget. Og så skal jeg til at flytte midt i alle de eller andet store depression, og jeg har taget 20-30 kilo på i vægt igen. Jeg begynder at drikke og ryge igen, måske. Så det skal i hvert fald ikke, skal det ske, skal det i hvert fald ikke være lige nu. Fordi jeg er tvunget til at flytte, fordi min boligafdeling skal renoveres. Så uanset om jeg har lyst til at rejse, så skal jeg enten skal genhuses 10 måneder et andet sted og tilbage til min bolig, eller så skal jeg til en ny bolig. Nej, jeg skulle have ret til, at jeg kan sige nej. Jeg kan sige nej til alle deres boligtilbud. Lige indtil jeg skal genhuse. Så jeg ved med at sige nej, jamen, så bliver jeg jo bare genhuset og kommer tilbage igen hertil. Så det er ikke sådan, at jeg så bliver ved med at sige nej til en ny permanent bolig. Jeg så står og bliver boligløs, så tror jeg ikke. Det kan godt være også. Så. Nu må vi se, om der overhovedet kommer nogle boligtilbud. Altså, kan de lige finde 500 lejligheder? Jeg tror ikke, de kan finde flere hundrede lejligheder, som lige inden for et par måneder. Lad os lave en pose med flasker. Og så lidt ruller og hjemmesidhullet der. Det er kun sådan nogle... de vejer ikke så meget. Så jeg faktisk lavet op, selvom jeg har fået YouTube-penge fra det, jeg faktisk lavet med, jeg har faktisk ikke nogen penge tilbage igen. Så det regner derude. Jeg cykler selvfølgelig ikke til Lidl nu og køber på tip, så nu må jeg slutte på det der åndssvage, jeg havde gang i dag. 3, 6, 9, 12 og 15 kroner igen her. Og der er altså ikke så meget ved at cykle ned og sælge flasker og bruge sit penge til at købe en
der bakke tomater der på 25 kroner. Brugsigt sit penge på sådan noget der. Det er jeg så heller ikke at gøre, så skal jeg hellere købe 2 poser chips. Hvor er den sidste penge på at købe en bakke tomater og en agurk? Så vil jeg så hellere have noget andet. Men jeg har så set bare gået i seng nu og se Netflix. Nu jeg skal jo ikke noget resten af ugen og hele næste måned. Det er det, der er lidt irriterende. Jeg bor jo 16 km fra København. Ja. Så det er jo så bare, hvordan mit liv er blevet. Men jeg får så starte med at bare komme igennem ugen her. Og så skal jeg igennem næste weekend, og så betale min regning. Jeg skal også ud med skraldeposer. Og de her, når nu lyset røget. De her 2X-bukser, de er alt for store. De er alt for store, fordi jeg har tabt mig. Så de her 2X-larts, de glider ned. Jeg kan ikke gå med dem på gaden, for de glider sådan helt ned. Når jeg skopper ned på min cykel, så er jeg ved at vælge, fordi de sidder fast i min sadel. De sidder helt hernede, de er alt for lange jo. De her, de sidder fast i min sadel, når jeg skopper på min cykel jo. Når jeg gør sådan her, så er der jo sådan den her. Så er faktisk ved at vælte sidst. Så jeg mangler nogle almindelige. X-large og large joggingbukser. Jeg har så bare ikke, jeg har ikke penge til det hver gang. Det er derfor mit liv er blevet så åndssvagt. Jeg har ikke penge til at købe de ting jeg mangler sådan. Jeg har ikke penge til at flytte og sådan noget. Jeg har ikke penge til at flytte jordår. Fordi hver gang jeg sparer nogle penge sammen, så kom der ikke noget boligtilbud nærmest over et år. Så brugte jeg pengene og sådan noget. Og så kom der boligtilbud, så havde jeg ikke nogen penge. Jeg har fået 20-30 boligtilbud, mens jeg boede, altså bare ikke haft penge der. Og så har jeg haft den der gæld, jo. Jeg har haft den gæld, det er 7 år til februar med de der 7.000. Jeg kan ikke spare nogen penge op. Jeg kan ikke spare penge op til flytning 20.000, når jeg skal betale 7.000 hver måned. Det kan jeg stadig ikke gøre. Det kan jeg gøre fra næste sommer. Næste sommer har jeg 3.000 mere måneder, så er jeg jo nok. Så, men til gengæld, jeg har ikke lyst til at lige at stå og flytte nu om halvanden måned. Jeg synes, det har været for stresset nu på den sommer der, og jeg skal også stadigvæk betale 7.000 kroner om 10 dage eller sådan noget. Jeg skal betale 7.000 til de lån 3. oktober. Det skal jeg altså også til november. Så jeg ligefrem skal til at stå og flytte om halvanden måned, så jeg skulle flytte 1. november. Jeg synes, det er for tæt på alt det her sommeren og sådan noget. Så det kan også bare være, at jeg bare skulle flytte og komme videre. Komme videre med mit liv på den måde. Så jeg tror, det passer mig bedre at flytte til næste sommer. Jeg er færdig med den vinter her. Og jeg kan se en slutning på min online-lån. Til foråret, så er der få måneder, få afdrag tilbage. Kommer igennem mere om et halvt år. Jeg skal lige igennem oktober, november, december. Og januar, februar, marts. Når jeg betalte min afdrag 1. marts her, jamen så mangler jeg 2 april og maj. Ja. Så som sagt, jeg kan jo hæve 6.000 kroner i marts måned. Slutningen af marts kan jeg overføre 6.000 til min bankkonto for min kassekredit. Så har jeg penge til afdrag. Næste 2 mere, så vil jeg have 3.000 kroner mere måned. Hvis jeg hæver 6.000, så vil mit afdrag selvfølgelig stige voldsomt. Så vil mit afdrag stige over 300 kroner om måneden. 350 kroner om måneden. Men på den anden side, så kan jeg få 3.000 kroner mere om måneden. Allerede for april og maj, jeg kan få 3.000 mere, så stiger mit
mit afdrag vil så stige 350 kroner mere om måneden. Altså i mange måneder frem, så skal jeg til at gå et halvt år, så vil jeg tage over et halvt år, før det falder ved, hvad jeg gider simpelthen ikke at gøre det, tror jeg. Så, men den mulighed har jeg. Nu vil jeg, nu ved jeg ikke, hvad jeg skal lave mere i dag. Nu vil jeg gå i seng og se Netflix. Jeg vil tage mig tår cola. Så kalder bare videoen god mandag. God mandag og ny uge. Jeg vil sende Netflix hele ugen eller så. Yes, jeg vil ligge og sende Netflix hele ugen. Hele vinter. Yes, jeg vil ligge og sende Netflix næste halve år. Yes, men du kan ikke gemme mig sådan en sæt cola. Jeg må tage drikke det, fordi du ikke tager gemme sådan en 1 dl. Nu skal jeg lige prøve på et drukke. Jeg kan ikke putte sådan en sæt cola ind i gennemsnit. Men så er der jo 3 kroner mere. Så der er jo 18 kroner. Det er jo så en pose chips. Det er til 10 kroner. Det skal du bare ikke gøre. Det kan godt være, at vi om på dagen skal cykle med. For 18 kroner. Så køb et eller andet. Der er ikke nogen pomfritter. Køb 1 kilo pomfritter. Køb en kilo pomfritter, yes. Hvad skal det? Men at klokken er 5.11 nu. Jeg vil uploade det her. Der er 2 videoer. Så vil jeg lægge mig og se Star Trek. Kan I komme godt igennem ugen også.